So we had the first start of the men 50 to 54. They are doing 5 laps in this course, 5 laps. Ja, vi fik sætte starten af før her i den NK1 50, så vi har været over, at vi skal have 5 runddage på solen og 5 overbæringer. Right race number 1. Medio! The ladies between 35 and 49 come to the start now, please. Ja, vi skal bede om at få alle til starten med bogen i 2., 3. og 4. løb til starten. Det er KF 35, 30 år dame, KF dame 40 til 44, KF dame 45 til 49 til start. Mange tak.